Girl, I love you. EBS har bygget en eksklusiv 6-etages bygning med skolen beliggende op på taget. Faciliteter som pool, bad, solsenge er selvfølgelig inkluderet. Vores værelser på centret er udstyret med wifi, fjernsyn, DVD, bad, aircondition og room service. For at vi kan bevare fokus på uddannelsen, har EBS sit eget køkken med sin egne kokke. Tag dig tid til at nyde en god middag efter en krævende skoledag. Nede i kælderen har vi en bar og en stor lounge, hvor man kan se film, spille tv-spil, komme i kap lidt med studierne, eller bare hænge lidt med dine nye venner. Efter flaring på stranden kan en kold drink i loungen være et perfekt afslut på aftenen. Varmt velkommen til os her i Bouquet.